foreslå nogen af jer lige at få bakset lidt mere ind på pensionerne. Fordi hvis det er ham og hans generation, der skal fikse det bagefter, så vil jeg virkelig sige til jer, at I skal være vissere til tænderne. Der er ikke meget sådan selvstændig handlekraft ud over at ringe og sige, hej, det er mig. Og flere penge på kontoen. Så har du ikke selv sms-service, så du ringer til dem? Jo. Er du ikke hjemme? Jo, jeg er travlt. Alfred, jeg tjener penge, så jeg kan købe nogle flere t-shirts og Ralph Lauren sko til dig. Åh, okay, godt så flere. Er du hjemme i weekenden? Ja, det er jeg ikke. Jeg er på fanø, så holder vi fest. Sidste weekend, der blev jeg ringet op. Det er ikke så godt lige nu, mor. Så hvad skete der? Jamen, der er politiet på vej. Så jeg er politiet på vej. Ja. Så hvad fanden laver I? Jamen, det er Putte, han var på vej ind ad et vindue, hvor jeg ikke var hjemme. Og så var der en mand, der opdagede det, og nu tror de, at jeg er derinde. Putte, det er hans gode ven, Patrick, som har sådan en mohawk stribe, der er kørt. Ham har jeg lige haft med i Tyrkiet på ferie. Kan I se det for jer? Så sådan en puttedreng, han ligner noget, der er prospect til Hells Angels. Det smager kraftedme godt, det der fældepavs. Men Putte, han er blevet set kravle ind ad et vindue i mit hus, hvor en politimand tilfældigt har passeret og ringer op til politiet og siger, at der er en mand, der ligner noget Hells Angels AK, et eller andet. På vej ind, Toftøjvej, ned og tjekke, ikke? Så ringer Albert, jeg er i faktor, men de panserne er på vej, men hvad fanden går det? Så er det, jeg siger, fix det. Og hent noget gips, for jeg brækker armene på dig, når vi ses. Jeg håber, I passer jeres børn godt, piger. Jeg håber, jeg virkelig gør. Nå. Det er ikke lykkedes skide godt for mig, men altså, jeg tror alligevel på, at på sigt, jeg tror, det er en fase. Den er meget ufattelig længe, den fase, men jeg tænker, at det er en fase, og jeg tænker, at Alfred, han kommer til besindelse på et eller andet tidspunkt, og så bliver han skide god, ikke? Jeg kan godt tænke mig at få den her stole af, mand. Der er 5.000 grader herinde. Jeg prøver lige, om jeg kan. Kan I lige hænge på et øjeblik? Tag en slurk af et eller andet, ikke? Kan du hjælpe mig? Kan du mærke, at jeg er i total panik? Kæft, jeg har det varmt. Du holder bare den der, ikke? Så hiver jeg lige op i den der. Bum, bum. Hvad siger du til det? Du trækker ikke trådet ud, vel? Det er fordi, den er kørt helt op i trusserne og ind over skulderen. Det er helt skidt. Det er skide godt, det der. Der skal en mænd. Det er altså ikke noget, vi har aftalt.